tror, jeg har fundet noget vigtigt. Åh, hvad? Se lige der. Land, endelig land. Han tager sit tøj af. Jeg tror, jeg skal kaste op. På en øde ø. Jeg er Kruse. Han får brug for min hjælp. Helt ærligt, se på ham. Hjælp! Kan selv den bedste overlever. Helt ærligt. Ikke klare sig alene. Hvor skal du hen med alt den mad? Vi fordriver dem fra vores ø. De er virkelig ude på ballade. Tag med Robinson Crusoe. På et eksplosivt eventyr. Vi sniger os ind på dem. Prøv dyr! Hvor man er nødt til at holde sammen. Crusoe! Hvis man vil overleve. En skønne dag skal det menneske få betalt. Men vi har ikke rigtig nogen penge. Hold ud, Kruse! Tak, Skramle. Havde aldrig klaret det uden jer, venner. Robinson Kruse. Hvad siger du til en banan? Farvel, dit bøllefrø. Splitte mine bremsejl. Gå i land til sommer i 3D.